sammen. Ja, så er vi nået til Strasbourg endnu en gang. Og denne her uge står på vanvittigt mange afstemninger. Vi skal faktisk stemme om over 60 forskellige slags rapporter, hvor der selvfølgelig er en hel masse ændringsforslag til. Derudover så foregår der rigtig mange forhandlinger ved siden af det, der egentlig foregår i plenarsalen. Og det er fordi, at al lovgivning er ved at blive færdiggjort. Noget af det, der for eksempel bliver diskuteret netop nu herinde bagved, det er spørgsmålet om copyright og artikel 13, som lidt er en diskussion om, hvorvidt vi som brugere har mulighed for at lægge videoer på internettet, uden at det først skal filtreres og tjekkes, om vi nu bryder ophavsretten. Det og meget mere kan I følge med i. Nu tager vi indenfor i Strasbourg parlamentsbygningen, og så skal I bare se løje. Men inden vi går indenfor, så prøv lige at bemærke, hvordan den her parlamentsbygning den ser ud, som om den sådan er nærmest halvbygget, altså den er højere i nogle sider end i andre sider. Historien er, at det er for at symbolisere lige præcis, at EU langt fra er færdigbygget, men skal blive endnu større og endnu stærkere. Det er da et lidt skræmmende billede, hva'? En af de helt store slåskampe i den her uge, det er spørgsmålet om vi skal lave en handelsaftale mellem EU og Singapore. Og det lyder jo meget fredsomligt, men den helt store diskussion handler om der skal være en investorbeskyttelse. Det handler simpelthen om, at man skal oprette en helt særlig domstol, som virksomhederne kan bruge til at anlægge sag mod f.eks. Danmark, hvis vi vedtager noget lovgivning, som på en eller anden måde begrænser deres fremtidige indtjening. Og vi kender de her domstole fra andre handelsaftaler, f.eks. har Canada og USA haft sådan en aftale, og der har vi set, at den amerikanske tobaksindustri har brugt den. Når Canada har forsøgt at sige, måske skulle vi begrænse rygning lidt, så har tobaksindustrien i USA sagt, jamen søde venner, hvis I begrænser rygning, så mister vi jo fremtidig indtjening. Og derfor så vil vi altså anlægge sag mod jer, hvis I vedtager noget ny lovgivning omkring det her. Det er altså en domstol, vi kender fra rigtig mange aftaler, og vi har set konsekvenserne over hele verden. Hej alle sammen. Ja, så er vi nået til Strasbourg endnu en gang. Og denne her uge står på vanvittigt mange afstemninger. Vi skal faktisk stemme om over 60 forskellige slags rapporter, hvor der selvfølgelig er en hel masse ændringsforslag til. Derudover så foregår der rigtig mange forhandlinger ved siden af det, der egentlig foregår i plenarsalen. Og det er fordi, at al lovgivning er ved at blive færdiggjort. Noget af det, der for eksempel bliver diskuteret netop nu herinde bagved, det er spørgsmålet om copyright og artikel 13, som lidt er en diskussion om, hvorvidt vi som brugere har mulighed for at lægge videoer på internettet, uden at det først skal filtreres og tjekkes, om vi nu bryder ophavsretten. Det og meget mere kan I følge med i. Nu tager vi indenfor i Strasbourg parlamentsbygningen, og så skal I bare se løje. Men inden vi går indenfor, så prøv lige at bemærke, hvordan den her parlamentsbygning den ser ud, som om den sådan er nærmest halvbygget, altså den er højere i nogle sider end i andre sider. Historien er, at det er for at symbolisere parlamentet. Efter endnu en ret hektisk uge, kan man sige, hvor vi er nået igennem en hel masse forskellige lovgivning, hvor vi desværre har tabt nogle af de allervigtigste afstemninger, for eksempel om den med investordomstolen, og hvor der er fuld knald på forhandlingerne på kryds og tværs imellem EU-parlamentet og rådet og kommissionen, alt sammen med fokus på at blive færdig med lovgivningen lige før valget. Jeg håber stadigvæk, at I synes, det er sjovt at se med, at det er interessant for jer at få et indblik i, hvordan EU-parlamentet ser ud, også indenfra. Og husk som altid efterlade en kommentar i kommentarfeltet, hvis du har spørgsmål eller kommentarer, eller hvis der er noget, som jeg skal vise noget mere af. I næste uge, der tager vi tilbage til Bruxelles endnu en gang. Så bliver alle de grønne kasser pakket sammen, og vi tager et par uger i Bruxelles, før vi kommer tilbage her til Strasbourg. Hej hej!